har i huset. Det synes jeg lige skal se. Og det kører med sådan nogle forholdsvis gamle. Det er koldt altså. Det er til at tage at føle på. Og så sidder man, jeg har lige et overbrud, det er noget helt andet. Så kan sidde vores programmedarbejder typisk sidder inde i speakerboksen, der er mikrofon. Så kan man så sidde og indtale sine ting, ikke? Og så sidder man altså og taster alting ind. Godt nok computerstyret, men vi har en maskine, vi kan skrive på. Eller med. Og så er det to. Det virker som om, jeg har forståelse for, hvad det er for en rytme, du arbejder i. Jeg vil gerne prøve at lade det gå lidt rundt, hvis I har lyst til det. Nu kan jeg bare ikke tage. Du kan ikke tage det, vel? Vi har lige smadret det til. Tag ved. Godt. Prøv på skulderen med. Poul, så er du i? Ja. Var det godt? Nu er du langt væk, Poul. Godt. Okay. Nu er du meget tæt på. Hvem er Mini, og hvem er Big? Okay. Ulrik, hvad er det? Alle ting, hvad er det? Det er rekvisitter til forskellige udsendelser. Hvad? Rekvisitter til forskellige udsendelser. Der er nogle lamper. Ja. Noget af det der med, at der er mange lyser. En af grundene til det, det var igen, da vi kørte på fuld drøn her. Der kunne lysmanden jo sænke nummer ditten datten dutten. De kom ned og stod i bestemt højde, ikke? Og stillede ind. Og så var det, og så lavrede han jo igen det på en computer. Fordi dagen efter var der en anden udsendelse, så kunne han bare sige nummer 8, ikke? Så røg der. Det er meget skidt ud. Pludselig 20 lygter op og ned, ikke? Stiller sig på et bestemt sted. Og indstiller lysstyrken også. Men det der sker herinde, det er sådan, at mens der bliver optaget der, så sidder nogen herinde og kigger på det, eller hvad? Lige så når kameraerne kører, så er det jo herinde, du styrer. For det første, så styrer du kameraerne rent elektronisk. Du styrer lys og farvebalance og sådan noget, så 3 kameraer, de matcher hinanden. Vi er lige ved at få Simon til at sige en ønskevideo. Og Det kan vi godt gøre med publikum på. det kan godt publikum på. Ja. Det er sådan meget årsagtigt. Det kan godt være, at vi ikke har nogen værter heroppe, men vi sender stadig med live publikum for at Det er godt. det er godt. Jamen, prøv lige at gå ned i enden af lokalet, så. Okay. Kommer vel ikke gerne. Nej, jeg kan faktisk ikke huske, hvordan når det bliver sendt. Det ved jeg sgu ikke. Det er ret at vide, så de ser os selv. 16, 15, hvor fanden er det? Jo, bare Jeg skal gemme mig. Hej, vi sidder på Boogies redaktion i Aarhus, og vi har fået gæster. Og jeg har fået lov til at ønske en video. Min video den blev spillet meget i foråret. Den er med et dansk rockband, der spiller fed rockmusik med nogle gode melodier. Hold nu kæft. Nogle gode melodier. Og frem for alt så har de lavet en sjov original video. Det er selvfølgelig Virgo og Bubbles. Jeg skal lige tage den en gang til, hvor du... Men er det noget af den play? Ja, det synes jeg. Hvad så siger vi? Hvem er det? For ikke? Det er fandme en lander, ja. En tøsdreng. Det er ikke det der, man ser i fjernsynet. Nej. 1, 2, 3, 4, 10. Hej, velkommen til Boogies redaktion her i Aarhus, hvor vi har fået gæster. Og jeg har fået lov til at ønske en video. Min video den blev spillet meget i foråret og med et dansk rockband, der laver nogle rigtig fede melodier. Og så har de lavet en original og sjov video. Det drejer sig selvfølgelig om Virgo og Bubbles. Skabet. Tak for det. Tak for det. Godt for det. I hører mig, når det kommer. Står det ikke en væg? Det skal jeg lige. Det er godt, den skilte musik stadig. Alting det møde, så starter her. Jeg skal når det er noget, der er live. Noget som sluttes. Hvem? Nej. Det er skud.
det og det her er direkte linjerne til København, altså TV-visen derovre. Man kan se på sådan et lille billede, men altså det er jo det er 1 og 2, eller hvad er det? Det kan vi ikke kigge på derovre, det kan jeg slet ikke styre på. Det er nok, nej det mener jeg, det har vi selvfølgelig næst. Det er altså 2, der er på vand 3 og det er 1, der er på vand 4, altså. Men det kan vi vælge nøjagtigt som vi vælge en fra altså forskellige områder. Vi kan vælge en fra Aalborg, fra Holstebro, fra Aabenraa. Alle vores biler, altså 3 år. Det er derovre, Kasper. Fortæl et eller andet, Martin. Det er ikke meget ved hjertet, jo. Sig et eller andet. Sig, hvor du kommer fra. 12, ikke også? Ja, der er det. Der sidder nogle teknikere herude, der sørger for, at de der signaler har den rigtige størrelse. Hvad? Jeg kender, der er bare ikke plads til dig. Kenneth, du gik ikke. Så kan I så komme her? På et eller andet tidspunkt, så ender vi med sådan et mønster. Det ser jo frygteligt kedeligt ud. Der er ikke så meget, det siger ikke så meget. Hvor lang tid er der her? I kan se den nederste del af den her computerskærm. Der er en hel masse firkanter. Spillekort. Og det kan jeg da godt sige selv, så hvis ikke I har byder på den. 2 til... Det her det er ikke et af de hurtigste programmer. Her er cirka 5 minutters programtid. Og der er hver eneste brik er et udtryk for et klip, jo. Ja, det var ham, der lige var, der snakker her. Rejse er jo at leve. Nej, ikke nødvendigvis for alle. Og dog. Her er historien om Karls store rejse. Vi forlader for en stund Orkneyøerne op nordøst for Skotland og rejser en uges tid baglæns til en onsdag aften i maj måned. Der er bal på Snested Kro i Thy op under Jyllands skulder. Dansegulvet er fyldt, for det er jo Karl Skaarup, der spiller. Han har spillet netop denne slags musik i mere end 76 år, for den nu 80 år. De bærer det simpelthen ikke, de går ud det. Og det er så meget, der filmer. Hvad? Jeanette. Ja. Hej. Hej. Og nogen vidste, hvordan man satte det sammen. Nogen vidste, hvordan det skulle oplegnes, og nogen ikke. Det var ikke skue på det. Der var virkelig nogle farver. Altså en god student, ser røst. Hvor gemmer de se der, når man tager dem? Der er nogle få i et skab, men ellers så får vi dem jo på linje, som det hedder nu. Okay. Altså de er i København alle sammen, og der bliver lagt 30 ud hver eneste morgen. Det er sådan en tjeneste, jeg ved ikke lige, hvad de kalder dem. De bliver lagt ud til hver regionalradio. Okay. Det er jeg meget irriteret over. Jeg pendler jo meget med tog. Så vil sige, når jeg kører i toget, så kan jeg høre Radio Nordjylland, og jeg kan høre Midt og Vest, så kan jeg høre Øst. Det kan ikke lade sig gøre. Nu er vi ved at være skræt. Der lægger han pilleballer med. Du skal huske din jakke, Kasper. Ja, ja. Guld 1995. Mark, hvor var det, vi har været henne nu? Jamen, nu har vi jo været ved Danmarks Radio. Ja. Det er i Aarhus.